Nogen vil bilde dig ind, at du har en krop med følelser og lyster og sanser. Og at du har en sjæl med fornuft og logik og abstrakte tanker. Det skal du tro på. Jeg vil argumentere for, at alle vores tanker, alt hvad vi kalder logik og fornuft, stammer fra vores fysiske kontakt med verden. Så selv den mest abstrakte tanke er dannet fra noget fysisk og noget konkret. Der er ikke nogen sjæl, og der er ikke nogen forudbestemt logik eller mening. Without a brain, there is no meaning. Without a living, acting body, no meaning. And without organism-environment interaction, no meaning. Vi skal nu prøve at danne mening i den fysiske teori for kvantemekanik. Det er et lidt abstrakt emne, så inden vi giver os i kast med det, så skal vi lige have styr på vores forudsætninger. Hvem er vi, altså jer og mig, og hvordan kan vi prøve at forstå noget så abstrakt? Vi mennesker, vi danner abstrakte tanker ud fra vores krop, der er i verden. Når vi skal tænke abstrakt, så trækker vi på billeder eller metaforer for, hvordan vores krop erfarer verden. Lad mig komme med et par eksempler. Noget min krop har lært, er, at nu er jeg tæt på dig. Og nu er jeg langt væk. Når vi skal beskrive, hvad det vil sige at være følelsesmæssigt involveret i et andet menneskes liv, noget lidt abstrakt, så trækker vi på, hvad kroppen husker. Vi siger ting som, vi var engang så tætte, men nu er vi gledet fra hinanden. Eller, jeg vil ikke lade nogen komme for tæt på mig, fordi jeg er bange for at blive såret. Eller jeg arbejder på et forhold her, men du bliver ved med at skubbe mig væk. Så i et bogstaveligt talt, så trækker vi på kroppens erfaring af at være tæt på eller langt fra et andet menneske, når vi vil beskrive vores forhold til. Et andet eksempel er det at se. Hvad er vores fysiske oplevelse af det at se? Det er mørkt, så kan vi ikke se. Hvis der er noget, der skygger, så kan jeg heller ikke se. Hvis der er bare lidt lys, så ser jeg uklart. Hvis der er helt lyst, så ser jeg meget klart. Også lidt for klart. Det er vores fysiske opfattelse af, hvad det vil sige at se. Og den bruger vi, når vi skal forklare, hvad det vil sige at forstå noget. Hvornår har jeg forstået? Det er også lidt abstrakt. Det er lidt uklart, hvad jeg vil med sin performance-lygte. Jeg synes ikke, at det er retorisk. Jeg kan overhovedet ikke se pointen med det her. Den kan du ikke se. Men er der noget skygger? Er det for mørkt? Vi tænker forståelse som det at se noget klart og tydeligt.
Intuition er evnen til at forstå noget umiddelbart, uden at gøre brug af bevidst tænkning. Så intuition er noget ubevidst. Det er noget, der danner grundlag for, hvordan vi forstår ting. Men hvis alle vores tanker og al vores fornuft er dannet ud fra, hvordan vi møder verden, og hvordan verden møder os, så er vores intuition også dannet på den måde. Lad os se lidt nærmere på vores intuition. Tag for eksempel bolde. Hvad er vores intuition om bolde? Da jeg gik i 8. klasse, så fik jeg en bold i hovedet til rundbold. Det gjorde ondt. Da jeg gik i 1. klasse, så spillede vi hop over bold, og jeg lærte at bolde. Bolde, man kan sætte i væggen. De kom tilbage. Da jeg gik i 2. klasse, så startede jeg til håndbold, og jeg lærte at ramme plet. Da jeg gik i 3. klasse, så startede jeg til billiard, og jeg lærte at bolde og stå sig. Jeg har aldrig gået til billigere. Men vi har en intuition om bolde. De fleste ting, vi kender, opfører sig faktisk lidt som bolde. Så mig for eksempel. Jeg er lidt som en bold. Hvis I kaster mig op i luft, kører jeg ned igen. Det er som en bold. Hvis I kaster mig ind i kvæden, okay, jeg er måske mere en rispose, men vi forstår. Bolden er noget, vi kan pege på, og jeg kan sige, her er bolden. Hvis jeg virkelig gik til håndbold i 2. klasse, så ville jeg også kunne kaste den her bold op til dig og ramme dig. Så vores fysiske interaktion med bolde og ting, der minder om bolde, har givet os en intuition om, hvordan de vil opføre sig. Noget andet, vi har en intuition omkring, er bølger. En bølge er en forstyrrelse i et materiale. Tag for eksempel min vingummibamsebølge her. Som jeg bevæger den gule vingummibams op og ned, så bevæger den sig kun op og ned her, men bølgen rejser på langs. Det er altså ikke ligesom at kaste en bold frem og tilbage. Det er ikke bolden, det er ikke vingummibamsen, der bevæger sig. Det er en forstyrrelse. Jeg kan ikke på samme måde sige, her er bølgen, fordi den er flere steder på samme tid. Hvad sker der, hvis bølger støder sammen? Vi ved, at bølge, de skubber hinanden væk. Men bølger, de kan smelte sammen, eller det vi kalder interferere. Hvis jeg har en vandbølge, der hvor den er højst, en vandbølgetop, der møder en anden vandbølge, hvor den er højst, så vil de bare gå sammen og lave en større vandbølge. Eller en vandbølge, hvor den er højst, der møder en vandbølge, hvor den er lavest, så kan de udligne hinanden og lave fladt vand. Lad os se lidt nærmere på det. Det vi har her er vandbølger. Så jeg sender vandbølger hen mod en lille spalte, eller vi kan tænke det som en lille døråbning. På den anden side, der udbreder de sig som ringe i vandet. Men det vi vil se på, det er bølger, der møder hinanden. Nu har vi lavet to små døråbninger. Så nu kommer der ringe ud fra hver af de åbninger. De bølger, de vil smelte sammen og interferere. Og det mønster, vi ser, det ser sådan her ud. Så det vi kan se, det er, at der ligesom er nogle linjer, hvor bølgerne forstærker hinanden. Og så er der nogle linjer, jeg ved ikke, om I kan se, men der er nogle linjer her, hvor bølgerne slukker. Hvad så, hvis vi kunne sætte en skærm hernede? En skærm, der kunne måle om, her er der en bølge, her er der ikke nogen bølge, her er der en bølge. Hvad for et mønster
forsøgt at tegne vores eksperiment her. Så det vi har, det er ligesom to døråbninger, og så bagved der har vi en skærm, hvor vi kan måle de her bølger. Så vi sender bølger igennem de her døråbninger, de udbreder sig som ringe i vandet og interfererer. Og hvis vi så kunne måle her, så vil vi se en bølge, og så vil der være et fladt vand, og så en bølge og fladt vand. Så det vi vil se, vil være et mønster, lidt som det her, når vi sender vandbølger. Lyd af bølger. Jeg kan stå med ryggen til jer og tale, og I kan stadig høre, hvad jeg siger, fordi lyd udbreder sig som bølger. Hvis lyd var bolde, så ville jeg bare stå og skyde lyd ind i væggen nu og få det tilbage på hovedet. Velkommen til en verden, hvor lyd er bolde. I ville kun kunne høre noget, når jeg talte direkte til jer. Hvorfor undskyld dig? Jeg sagde bare, wow, flot hår. Okay, vi har en intuition om bølger og bølge. Det er ikke det samme. Det er to vidt forskellige ting. Alt om børn. At lege borte til tit med dit barn hjælper det til at håndtere, at du nogle gange går fra det. Dit barn vil have med langsomt øve sig i, at far og mor godt kan gå væk og komme tilbage igen. Dit barn forstår endnu ikke helt, at når noget forsvinder, så kan det godt komme igen. Derfor hjælper borte til tit lege særlig godt lige nu. Fordi legen kan hjælpe dit barn til at forstå, at du kommer igen, selvom du går bort. Som små lærer vi, at verden også er, når vi kigger på den. Min intuition siger mig, at I også er her, når jeg ikke kan se jer. Men hvordan skal vi teste det? Altså, hvis jeg kigger bare lidt, så har jeg kigget. Og hold jer for øjnene. Og forestil jer det lokale, I sidder i. Hvem er der i lokalet? Hvordan ser det ud? Hvad er der uden for lokalet? Hvilken dør kom I ind af? Og kører I måske på Blegdamsvej derhen? Vi vil rigtig gerne tro på, at de ting også er der, når vi kan se dem. Vi må gerne kigge ind. Noget andet, vores intuition fortæller os, er, at verden ikke er tilfældig. Der er en sammenhæng mellem årsag og virkning. Jeg kaster den her bold mod dig, jeg rammer dig. Årsag. Jeg vil skyde missil med Rusland. Det siger jeg ikke, at jeg vil. Så ville det da være smart, hvis jeg kunne lave nogle beregninger, så jeg var sikker på, at jeg ramte Rusland. Så det ikke var tilfældigt, om jeg ramte Rusland, Ukraine eller Nordkorea. Okay, så vores krop i verden har givet os de her logiske, intuitive billeder af, hvordan verden opfører sig. Det er en intuition, der bygger på vores kropslige erfaring i verden. Og det er den intuition, vi nu tager med os ind i vores møde med kvantemekanik. Okay,
Okay, så vi har intuition, de ting vi kan se og mærke og høre og føle på. Men hvad med de ting vi ikke kan se? Hvad med noget af det mindste vi kender til? Hvad er vores intuition om det? Vi mennesker, vi er bygget op af molekyler, ikke? Altså kvindekroppen, 50% vand. Det her er et vandmolekyl. Molekyler, de består af atomer. Hvad er der inde i atomer? Det kan godt være, det er lidt langt væk for nogen. Derfor så har jeg lige tegnet et atom. Så vi plejer at tegne atomer lidt på den her måde. Så vi har en kerne med nogle neutroner, nogle protoner, så har vi nogle elektroner, der fiser rundt i nogle baner. Det kan godt være, det er mange ting, så vi fokuserer bare på elektronerne. Elektroner er virkelig små. Det er noget af det mindste, vi kender til. Men hvad er vores intuition om elektroner? Er de lidt som bølger? Eller er de mere som bølger? Okay, vi er enige om, at jeg er en bolde, I er lidt bolde. Og vi er bygget op af elektroner. Så vi er lidt logiske. Elektroner bare er små bolde. Det ville da være mærkeligt, hvis vi tog en masse små bølger og satte sammen, og så bam, så fik vi dig. Verdens kedeligste håndbold. Okay, så lad os antage det. Lad os antage, at elektroner er partikler, der opfører sig ligesom bolde. Hvad vil der så ske, hvis vi sendte elektroner hen mod de to døråbninger? To meget små døråbninger. Ligesom vi gjorde med vandbølgen. Så nu sender vi ikke vandbølger herhen længere. Nu har jeg en smart elektronpistol, der skyder elektroner afsted. Men elektroner er ligesom bolde. Så det svarer til, at jeg står og kaster tennisbolde mod to døråbninger. Enten rammer de igennem den ene dør, eller den anden. Hvis elektronen rammer igennem den ene dør, så vil den flyve gennem luften og ramme skærmen nogenlunde bag den dør. Hvis den rammer igennem den anden dør, så vil den flyve gennem luften og ramme en skærm, der kan måle elektroner nogenlunde bag den dør. Så det er det her mønster, vi vil se, hvis vi sender elektroner igennem. Eller det er i hvert fald, hvad vores intuition fortæller os. Og nu har jeg gået her et par år, og jeg ved bare, når man laver det her eksperiment, når man sender én elektron afsted ad gangen, og måler, hvor den rammer på skærmen. Så det man ser, det er, at vi får godt nok bolde, der rammer. Men det er et mønster, der minder meget om det, vi så fra vandbølgen. Så noget tyder på, at elektronen, ligesom vandbølgerne, er ret skældig væk i spalter. Det ligner altså, at elektronen er rejst som en bølge, der har interfereret med sig selv. Men når vi måler den, så er det en bold, så er det en partikel. Vi har altså et brud med vores intuition, for vi er blevet enige om, at bølger og bolde, det er ikke det samme. Og vi er enige om, at verden også er her, når vi kigger på. Hvis vi skal forstå, hvad der sker her ifølge kvantemekanikken, så er vi nødt til at glemme en del af vores intuition. Vi lærer vores børn, at verden også er her, når vi ikke kan se. Vi bilder dem ind, at fordi en elektron er en bold, når vi måler den, så er det også en bold, når vi ikke kan se den. Men sådan forholder det sig ikke med kvantemekaniske briller på. Sådan forholder det sig ikke på lille skala. Vi er nødt til at glemme den her del af vores intuition. En intuition, der bygger på kropslig erfaring af verden.
Vores intuition om, hvad der er rigtigt og forkert, er skabt, så vores forfædre kunne overleve i junglen. Men hele universet er ikke underlagt den intuition. Den er ikke enten her, eller her, eller her. Den er flere steder på samme tid. Så jeg kan ikke pege og sige, her er elektronen, fordi den er flere steder på samme tid. Og det er derfor, at den kan rejse gennem begge spalter, interferere med sig selv og lave et interferensmønster på skærmen. Okay, hvis I ikke køber den, og det siger I, at I gør, men så har vi, at elektronen er flere steder på samme tid. Men i det øjeblik, vi måler, så er den kun et sted. Vi måler kun én bold ad gangen. Men vi sender mange igennem. Vi måler kun én ad gangen. Så hvordan kommer vi fra at være flere steder til at være ét sted? Hvis elektronen er flere steder på samme tid, hvem vælger så, hvor vi måler? Hvis jeg skyder et missil afsted, og det opfører sig som en elektron, og er flere steder på samme tid, hvem eller hvad vælger så, om jeg rammer Rusland, Nordkorea eller Kina? Nu prøver at forstå, hvordan vi kommer fra bølgen, der er flere steder på samme tid, til den bold, vi måler. Vi skal altså prøve at fortolke, hvad det er, kvantemekanikken fortæller os om verden. Her var vi kommet til et element af kvantemekanikken, hvor der ikke er bred enighed blandt forskere. Der er dem, der mener, at vi ikke skal bekymre os om filosofiske overvejelser, som beskriver vores teorier egentlig i den verden, der er derude? Eller er vores teori bare et instrument, der lige virker, når vi laver en måling? Den her gruppe af forskere, de lever efter mottoet Shut up and calculate. Men der findes også andre forskere. Forskere, der prøver at give mening til det, vi måler, i håb om, at vores videnskabelige teorier rent faktisk beskriver den verden. Vi skal nu prøve at se på to mulige fortolkninger af kvantemekanikken. To forskellige måder at komme fra bølgen til den bold, vi måler. Den første hedder teorien om bølgens kollaps. Men vi kan bare kalde den plat eller kron. Det er blevet tid til at glemme endnu en del af vores intuition. Der er en årsag, og så er der en hjælp. Jeg kaster den her bold mod dig, og jeg rammer dig. Jeg skyder et missil mod Rusland, og jeg rammer Rusland. Vi skal glemme den intuition. Det er alligevel bare vores krop i verden, der har forblændet os til at tro, at verden ikke er tilfældig. I den her første fortolkning af kvantemekanikken, så er der et element af tilfældighed. Vi snakker ikke om tilfældighed, som når jeg kaster en mønt. Om det bliver plat eller kron, virker måske tilfældigt. Men det er jo kun fordi, vi ikke ved, hvordan jeg skyder den afsted, og om der kommer en vind fra højre. I kvantemekanikken, så snakker vi om tilfældighed, som i ægte tilfældighed. Der er ikke noget, vi kunne have gjort, der er ikke noget, vi kunne have vidst,
hvor forces. Så ifølge den her teori, så rejser elektronen som en bølge, og når vi måler den, så kollapser den til at være et sted. Men vi kan ikke forudsige, hvor. Det er tilfældigt, hvor den kollapser. Så hvis jeg kunne stå og kaste elektroner ind i væggen, men i samme retning den eneste gang, så ville det være tilfældigt, hvor jeg ramte væggen. Men, altså, der er flere, der rammer sådan her og her, men her, her. Så det virker jo ikke sådan helt tilfældigt. Den her teori siger, at bølgen beskriver sandsynligheden for at måle elektronen. Så der er større sandsynlighed for at måle elektronen de her steder. Men vi kan ikke vide, hvilket sted det bliver. Så den her teori siger altså, at årsag og virkning, som vi kender det, ikke fungerer for elektroner. Og husk på, at vi jo er bygget op. Heldigvis så er der også en anden fortolkning. Den her anden fortolkning af kvantemekanikken bliver ofte kaldt mangeverdensteorien. Og det allerede lyder lidt for eksotisk. Men lad os lige kigge på, hvad teorien har at sige. Så vi har, at elektronen er flere steder på samme tid. Det kan vi ikke rigtig slippe af med, fordi vi ser et interferensmønster på skærmen. Så elektronen er i en bølge. Men hvad nu, hvis den aldrig vælger, om den er her, eller her, eller her? Hvis den ikke skal vælge, så er det jo lidt tilfældigt, hvad den vælger. Men hvis elektronen bliver ved med at være i bølgen, så bliver den også ved med at være flere steder på samme tid. Altså, vi ser kun én elektron ad gangen. Vi ser ikke alle de andre, vi kan ikke måle de andre. Følge mangeverdensteorien. Så når vi måler på en elektron, så bliver vi en del af bølge. Det vil sige, og hold nu fast nu, at vi, ligesom elektronen, er flere steder på samme tid. Så verden splitter op i en række, der måler elektronen her, en anden række, der måler elektronen her, en tredje række, der måler elektronen. Der vil være en række, der måler hvert af de mulige udfald. Bare i forskellige universer. Så i princippet, alt der kan ske, vil ske. Alt der tidligere har kunnet ske, er sket. Så det kan godt være, at verden ikke er tilfældig, men den er altså heller ikke intuitiv. Hvis den her mangeværdteori er sand, så findes der flere af dig. Der findes næsten uendelig mange rikker, der har levet et andet liv end mig. Hvis mangeværdteorien er sand, så findes der altså mange flere af dig. Rigtig mange. Og mange flere af mig. Hvis verden splitter op, hver gang vi måler på en elektron, og vi er bygget op af elektroner, hvor mange rikker går der så rundt ude? Hvor farlig mød en? Hvad skulle jeg sige, hvis jeg mødte en? Hej, Rikke. Har I medlemt på cykelstierne i dit univers? Kan I huske? Nej. Nej, ikke. Tab Trump-ballet i din verden. Hey, Rikke. Har I fået gratis Netflix? Hey, Rikke. Er jeg blevet professionel hopperspiller i dit univers? Rikke. Er jeg altid glad? I din verden.
vil være mange flere af mig, end bare jeg. Det findes I virkelig. Er mange verdensteorien ikke lidt for absurd til at have noget med den virkelige verden at gøre? Hvis I findes, så kan jeg aldrig møde jer. Hvis mange verdensteorien er sand, og der er et univers, hvor jeg er surfinstruktør i Australien, det finder vi aldrig ud af. Vi kan ikke med den nuværende teknologi og viden se de andre universer. Vi kan ikke forstå dem, og de kan ikke forstå os. Vores intuition, vores fornuft, er dannet i verden med verden. Vi ser kun ét univers, og vi ved, at årsag og virkning hænger sammen. Vi ved, at en bølge det ikke er en bold, men hvem er vi? Begrænset til en krop. En simpel krop, der prøver at forstå verden. Men det at forstå er jo bare at se noget klart. Vi kan ikke se de andre universer klart. Og jeg kan ikke se pointen med, hvis verden er tilfældig. Men det siger mere om mig end om verden.